Det jeg har gjort, inden at jeg gik i gang med den beregning her, det var, at jeg lige har ført, jeg havde min hjælpelinje, der stod ud, så har jeg ført min vandrette hjælpelinje fra bunden af min udfoldning og fra toppen af min udfoldning ud. Og så har jeg sat en streg og sagt, det er her jeg vil starte. Så i forhold til min startlinje, jamen der kan jeg afsætte først de 210 og så de 5 mm. Nu skal jeg så have opdelt selve udfoldningen i de 12 stykker, så jeg kan få indsat højderne de rigtige steder. Måden jeg gør det på, er at jeg laver en vilkårlig streg. På min streg tager jeg min passer, sætter ind. Her der er der 210 mm, som jeg kunne godt afsætte. Hvis ikke jeg har en passer, jamen så kan jeg tage mit målbånd og afsætte for hver 20 mm, så vil jeg komme ud på 240 og kunne bruge det på den måde. Men for at illustrere, at det er egentlig ligegyldigt, hvad det er for et mål, så har jeg bare sat passeren på et tilfældigt mål. Vi kan her se, hvorfor at det er fornuftigt at sørge for at komme ind på et mål, som ligger rimelig tæt på, da jeg er så uheldig, at jeg egentlig kommer uden for min tegning. Nu har jeg så punkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Det blev inden for tegningen. Jeg kan bare ikke tælle. Jo, og jeg skal ud til punkt 1. Når nu jeg skal videre herfra, så skal jeg have ført punktet 1 herude. Skal jeg have ført op, for jeg ender i 1 her igen. Jeg starter i 1 og ender i 1, da cirklen jo kommer om og ender her. Så det jeg gør, det er, at jeg lægger min trekant på, sørger for at den går igennem punktet hernede og op. Ikke til tilskæringsmålets afslutning, men til udfoldningsmålets afslutning. Og sætter en hjælpelinje op der. Og det er meget vigtigt, at når vi laver den her opdeling, at vi ikke kommer herud, fordi så har vi jo en misvisning på 5 mm. Når nu min lineal den ligger her, så kan jeg tage min hovedlineal, holder den godt fast, og så kan jeg parallelt forskyde min linje ned
ved hjælp af min trekant. Nu har jeg lavet mine 12 opdelinger, og de er blevet lige store i forhold til det tilskærings- eller udfoldningsmål, som jeg arbejder med. Nu skal jeg have ført de lodrette hjælpelinjer op. Og nu er jeg egentlig klar til at lave min udfoldning. Et lille trick kunne være, at inden jeg egentlig havde afsat mit smig herovre, man havde lavet min 12-punkters opdeling her, ført min hjælpelinje lodret op og lavet min bundlinje og min opdeling i 12 punkter for min udfoldning, jamen så kunne jeg egentlig gå ind og tage en stak fotokopier. Det vil så se sådan her ud. Og så havde jeg til alle de skabeloner, jeg skal lave af den her slags.